dag så vil jeg jonglere lidt, altså i fodbold. Jeg tænker bare, at der ligger lidt musik til. Det kunne også være fedt i slow motion. Og så tænker jeg bare, at vi går i gang nu. Hej. Kunne I lide det? Det håber jeg. Jeg har ikke brugt så mange forsøg på det, men fint nok. Husk at subscribe og like, så kommer der flere videoer. Hej hej.